Ja, jamen det glæder jeg mig til. Så ses vi på torsdag. Det er fint. Hej hej. Hvem var det nu, det var? Alle mennesker oplever fra tid til anden, at hukommelsen kan svigte. Men hvis man for eksempel ikke kan huske, hvem man lige har talt med, ja, så kan det være et tegn på begyndende demens. Jeg kommer til et ægtepar, hvor konen var meget frustreret over, at børnene ikke rigtig forstod hende. De slog den lidt hen med, at jamen, far han jo også bare vil blive gammel. Men da hun så fortalte dem, at han faktisk ikke kunne finde ud af at skifte en pære i badeværelset, som han jo altid har gjort, så begyndte de at forstå, at der var noget galt. De fleste personer med demens bliver glemsomme og får hukommelsesbesvær, men også andre mentale færdigheder kan blive ramt. Problemer med begyndende demens kan også påvirke ens evne til at klare sig selv i hverdagen. Og man kan nogle gange se forandringer i personens adfærd. Manden fortæller mig, at konen har altid været vant til at planlægge deres rejser helt ned til mindste detalje. Hvad for et hotel de skulle bo på, hvad for et fly de skulle med, og hvad for nogle udflugter de skulle på. Og da de står i Rom, så kan hun pludselig ikke finde vej til de vante steder. Demens er en fælles betegnelse for mange forskellige sygdomme i hjernen, hvor nogle hjerneceller langsomt går til grunde. Årsagerne kan være mange, som for eksempel Alzheimers sygdom, blodpropper i hjernen eller alkoholmisbrug. I alt findes der ca. 200 forskellige demenssygdomme. Ja, det bliver 100 kroner. Okay. Nu er der det der sygesikringsbevis, de bruger. Det er derfor, den ikke kan komme til at tage koden. Det er det, jeg altid bruger. Nej, det er godt nok det gode sygesikringsbevis. Det er det, du bruger ved lægen. Vi skal bruge dit dankort. Skal vi prøve at se, om du har dankortet med? Og så kan du ikke betale for varerne. Det er det, jeg bruger. Og jeg skal bare have mine varer. Ja. Nogle gange har personen med tidlig demens manglende overblik eller udviser måske lige frem humørsvingninger og vrede. De putter deres sygesikringsbevis i. Hvis jeg lige må hjælpe dem med at kigge, så skal vi nok se, om vi kan finde deres dankort. Der er mange symptomer på demens. Men det er meget vigtigt, at vi får udelukket, om der er tale om anden sygdom end demensdiagnose. Det kunne for eksempel være en depression, en stofskiftesygdom eller måske en infektion. Det er vigtigt, at vi får sat ind med en rigtig behandling. Nogle af de sygdomme, der medfører symptomer på demens, men som ikke er demens, kan nemlig kureres. Udover disse sygdomme kan det også være medicinbivirkninger eller forkert brug af medicin, der giver demenslignende symptomer. Jeg kommer hos et ægtepar, hvor manden har spillet bowling 2 gange om ugen igennem mange år og har været rigtig glad for det. Og pludselig så vil han ikke gå til bowling mere og begynder at melde fra, når kammeraterne kommer og henter ham og ringer til ham. Og det undrer konen rigtig meget, at han begynder at isolere sig fra hans tidligere interesser. En tidlig diagnose giver de pårørende en mulighed for at vide, hvad der egentlig var galt. Men det giver faktisk også det menneske, der får en demensdiagnose, en mulighed for at have indflydelse på sin egen fremtid. Goddag, Anna. Goddag. Hvad kan jeg hjælpe dig med i dag? Kan jeg få min medicin? Nej, du er kommet i banken. Her kan du hente penge. Åh, det må du undskylde. Det er helt i orden, Anna. Og så er jeg gået forkert. Det er helt okay. Der er flere ting, du selv kan gøre, hvis en i din familie begynder at udvise tegn på demens. Tal med dine nærmeste om dine bekymringer. Kontakt din læge. Kontakt demenskonsulenten i dit område. Kontakt Demenslinjen, som er Alzheimerforeningens anonyme rådgivning. Eller kontakt den lokale hjemmepleje. Videnscenter om demens i Norddjurs Kommune har en række demenskoordinatorer, som står klar med støtte og vejledning, så I kan få den rette hjælp på det rette tidspunkt. Få mere at vide på demensnorddjurs.dk.